du så stille her. Hvor mange dyr er der? Ja. Ligesom vi jo, når jeg bliver stået op, hva'? Ej, vi er nødt til at tage et billede op. Hvorfor hænger det der ud af den snus? Det er fordi, det er efter fødslen. Vi skal nok gå væk igen. Vi skal lige have tid til at komme til hende. Der er små lille unge, så er der unge og unge. Hvad siger du? Unge, bare unge og unge. Hun kommer hun over og kigger til dem. Hun har ikke en små. Små og søde. Slik dem, og så det er faktisk det, hun gør, men så gør hun mig ringe. Så vasker hun dem. Det kan de godt lide. Der holder meget forskel på størrelsen på de tre der. Altså, den ene er stor, den anden er... Ligesom de tre, hvor du bruger. Det er sjovt, fordi når man tænker på, at de er født på samme tid. Men der er nok en, der har spist lidt mere end de andre. Ja, så er det en. Altså den der, der er i midten af prikken, den blev født til sidst. Mhm. Ja. Den der med de mørke ører, den ser ud til at blive stor og frisk. Mhm. Det er vist, fordi den blev født til sidst. Og hvad lov må gå? Så den der, der er helt der med mig, den blev nok født efter, og så blev den blev født efter.
stille. Har I født, Lasse? Ja. Jeg skal lige have den lille bytte op her. Den er meget lille, for at høre det. Ja, det har han. Jeg tror, jeg klarer det. Du skal spørge personalet, så... Hvad? Spørg personalet, Sigrid eller Dennis, eller... Okay, jeg spørger hende. Godt for hende. Nej, jeg vil aldrig gå ind til dem, når de Jeg synes, at den ligner karamel rigtig meget. Ja, det er rigtigt.
lidt værre. Ja, det er klar til at gå ud. Det er lige før. Så der går vi lige her. Den, jo. Ja. Den er i hvert fald derinde af. Den hjemmer i hvert fald med halen, så. Nå, det er giftigt. Det er så fint. Det er så fint. Ja! Mm. Jeg tror, han bliver den store og stærke. Han er godt på vej. Ja, ja, han er allerede. Og så har vi den lille og smukke. Ja, det er okay.
dyr. Okay, prøv lige at se her. Ja. Det kommer du ikke. Jamen, det er Lasse, der er der.